træls om natten. Godmorgen. Eller morgen. Godnat. Ja, der er sovsvarmer. Ja. Godmorgen. Klokken den er 03:40 nu. Næsten om 2 minutter. Vi stod op klokken 3 i dag. Og min mor kommer her om 10 minutter og henter os. Så vi sidder lige og nyder en sidste kop kaffe i år herhjemme. Det var så dramatisk, kan man sige det sådan. En lille smule. Nå, men vi har simpelthen valgt, at vi tager en tur til Tyskland og holder nytår. I dag der er det forresten den 30. december. Meget tidligt om morgenen. Jeg tror vi har fået... Jeg har i hvert fald fået kun en times søvn eller sådan noget. Undskyld. Jeg havde måske en lille smule problemer med at snakke i søvn. Jeg tror kun, jeg har fået 2-3 timer. Ja, du ved lige for mere. Men vi blev ved med at vågne af en eller anden, der snorkede. Nå, men min mor henter os her om 10 minutter, og så kører hun os hen til toget. Fordi at vi har valgt, at vi tager tog derned, i stedet for at køre ned til Hamburg. Så vi skal sidde i tog af 3 omgange. I alt 5+ timer. Så vi tænkte, at vi ville lave en vlog ud af det, og tage jer med på vejen. Så det håber vi, I har lyst til at se. Så lad os komme afsted. Så sidder vi i det første tog. Og Mose hun har sørget for, at vi har iskaffe, og vi har allerede drukket en kop kaffe, som sagt, så vi ligesom kan holde os i gang. I dag kommer til at køre meget på koffein, tror jeg. Ja, vi er. Hvad? 1+ timer vi har fået. Ja. Skål på det. Skål. Så er I klar? Det er jo ligner for dig, Musse. Hold da op. Var du ikke vegetar? Hvis min far hører, Nej, det er jo omvendt. hvis min far hører det, gør han mig afløs. Og det er faktisk godt vejr også. Der var vi heldige der. For, ja, hvad var det? En halv time siden. En halv time siden. Der øste ned. Der øste simpelthen så meget ned. Og vi sad bare der og panikkede lidt over, hvad vi skulle til at i gang med. Det kan da høres. Det er godt nok en gammel bil. Ja. I Danmark så er de altid så nye. Ja. Så ja, vi kunne nå lige at snakke om hvor var det blev dejligt vejr. Jeg skulle lige til at sige, at Nu begyndte det at regne. Halvvejs hen mod hotellet. Ja. Så er vi fremme, Musse. Så. Helt nede i bunden.
Nej. Ej, hvor er det fint. Ej, Musse, der er badekar. Prøv at kigge, der er badekar. Det er en stor bruser. 3, 3, 2, 1. Nu! Så er vi kommet ud, og vi har fundet gågaden. Endelig. By the way. Vi er lige gået forbi en butik, hvor vi så en gut løbe ud, hvor han havde stjålet et eller andet. Ja, han løb bare med en kæmpe kasse i sådan hen, og så bare løb alt den. Og det var sådan, at tænkte, okay. Og dem, som der egentlig arbejdede derinde, de gik lige så stille hen til døren, var sådan... Hvor er det? Og så var vi sådan, han løb den vej. Man følte så meget som et eller andet fra en eller anden serie, ikke? Ja. Men sådan et julemarked. Ja. Og det er simpelthen så hyggeligt. Det kan godt være, det er den 30. december, og vi er over julen, men altså, come on, det er så sygt det der. Det er så hyggeligt. Jeg kan ikke forstå noget af det, men altså, hyggeligt. Ja. Altså, det er sådan, når vi vil hen og kigge på chokolade, det står på tysk. Ja, så vi ved ikke rigtig, hvad der er i. Altså, vi kan godt forstå tysk, men vi er bare ikke flydende. Jeg kan ikke forstå tysk. Nej, men man kan forstå, hvis der står chokolade. Ja. Eller hvis der står et eller andet fis. Jeg kan godt forstå tysk. Jeg kan bare ikke snakke. What? Bro, what are you talking about, man? Og vi har fundet de lækreste donuts, som vi skal vise jer senere. Det er sygt lækkert. Og er det donuts, som vi har et hul? Berliner. Ja, det kan jeg også selv, når vi er i Tyskland. Ja. Knoller tørt. Virkelig. Så ja, det er, hvad vi har nået indtil videre. Ja. Ja. What? Det dufter sådan godt. Det dufter mega godt. Okay, nu dufter mit hænder bare af det. Ja. Det er sådan, du kan her og stå. Sådan er det. Dufter den af ocean. Det dufter bare af havet. Åh, lækkert. Dig, du ser det på. Det er altid, du ser på mig, ser du det? Nå, Musa, hvad er det, vi har fundet her? Vi har fundet, ja, det søde helvede, skulle jeg til at sige. Chili lemon crab. Klam. Meget klam. Jeg skal prøve. Jeg kunne ikke gå længere ned. Det er over min knæ. Jeg er ved at være ældre. Du er også gammel. Okay, siger kvinden, der er ældre end mig. Du er gammel i krop. Vi skal slet ikke lige tage imod al vores roderi. Så vil jeg gå også. Roderi. Kom på stolen. Der er lidt crap. Nej. Det kan man ikke se nogen steder. Jo, det kan man. Nej. I værste fald. Det er ikke eksisterende. Nå, men vi er ved at gøre os klar til, at vi skal ned i byen og kigge. In der the var Go-Gate. noget julemarked, så vi tidligere. Nå, batteriet det døde lige, så vi skiftede lige batteri. Så nu er vi på ud af døren. Ja. Eller vi er gået ud af døren. Vi er lige gået ud af døren, så ja. Ja, så nu skal vi ind i elevatøren.
Dance break. Jeg gjorde ikke noget. Nå, den siger det bare selv. Helt fint. Så er vi på. Yeah. Ej, hvad? Ej, det ligner en tuk-tuk. Så en lille tuk-tuk. Den stadig? Ja. Jeg vil lige se den der. Jeg kan ikke fange den. Her fik jeg en råb lige skal i vers. Lige skal. Sådan, ja, ikke mere. Se, den der holder personen kan bare ikke komme i fokus. Ja, du går meget fokus her. Hun snakker om oven i skulderen, så jeg tænkte lige, at jeg ville tage tænen lidt. Og så må hun lige være guide her. Det er jeg holdt. Det er også fordi din ryg. Ja. Hun er lidt en ældre dame, så man skal også lige tage hensyn til det jo. Ja. For helvede fokusere. Vi skal have sådan en mics. Ja. Der var lyst. Hold da op. Wow, how kan du blive plejer? Kan I se, hvad jeg skal stå for her? Ved du hvad, Mus? Du lyste faktisk op som en stjerne. Nu prøver jeg at gøre sig god igen nu. Ja. Vi filmer, når vi kommer lidt tættere på. Der. Okay? Hvad for en knap? Den der? Det er her. Og hvad fanden sætter du den nu til? Hvad har du trykket på? Ingen idé, bare sluk den. Oh my god. Lille grus. Ej. Prøv lige at se de små. Nå hvad? Oj. Så har vi lige været henne i en lille julebod og fået en crepe. Ja. Med Nutella. Så det laver vi lige en lille taste-test på. Ja, jeg er stille, fordi jeg er sulten. Det er mega godt. Det kan de godt finde ud af at lave. Okay, det smager sygt godt. Det er fucking godt. Jeg skulle snakke hende lidt indtil vi skulle købe det. Så jeg er næsten mig selv. Men det er fordi du har sagt, at på det tidspunkt, hvor jeg ikke var sulten. Jeg har sagt det hele dagen. Ja, hvor vi ikke har været. På det tidspunkt, hvor vi ikke var sulten. Det er vi. Jeg kan altid spise en crepe. Jeg ved ikke, hvad han sagde ham der. Det. Han så sur ud. Han sagde et eller andet med ham. Jeg tror, at du så godt ud. Nå. Det var en ældre mand. Han vinkede til dig. Sådan. Nu vil vi spise videre i hvert fald. Og så får vi se, hvad vi ellers finder. A snack. Ja. Burger. Jeg kan dufte. Burger? Jeg kan dufte burger. Jeg kan dufte, det er fra en kulgrill. Kulgrill, simpelthen. Jeg kan dufte hvidløg. Jeg kan dufte smør. Så kan jeg dufte ristet brioche. Og bløløg. Det er en dejlig vinkel, det der. Jeg ser lige op igennem min næsebor. Igennem. Jeg ved, om vi snart finder den der åfart. Åfart. Men jeg skal nok ikke i gang endnu. Åfart. Søg et eller andet. Vandet! Kanalen. Vandet! Meget panikken sagt. Vandet for helvede! Vandet! Hvor er vandet? Vi går herover lidt. Hvor er vandet? Alt for lyst der. Nu viser de smeltende stjerner. Så jeg overvejer at have sådan en lejlighed helt på toppen af det her. Optico. Det står der. Optico. Der står Optico. Jeg tror, jeg har været her før. Har du det? Ja, jeg kan genkende det. I hvert fald, vi var her. Og det var røvsjovt, og vi fik seriøst mange donuts, og jeg blev vanvittigt dårlig. Fordi du ikke kan tåle sukker. Det vidste jeg ikke på det tidspunkt. Det er noget, jeg næsten lige har fundet ud af. Ja, for et halvt års tid siden. Og vi spiste lidt meget sukker. Ja. I would like some coffee. Vi er på Adventure. Ja. Det var nok for hvis. Jeg har fundet vandet. Det var vi. Vi har fundet vandet. Ja, det var her.
Nu har vi fundet det. Ja. Nu går vi videre. Det er nok dansepause. Ja. Jeg kan se det komme. Hvad? Det vil de ikke tro. Hvem? De bliver et par, og resultatet bliver... Vores Trio bliver til 2. Er romantik i luften og trolddom overalt. Den som de 2 visker kan se. Det her, det ender galt. Ved han er en konge indeni, han har en konges magt. Det er faktisk flot. Det er faktisk smukt, det her. Nå, tilbage hvor vi kommer fra. Kaffe. Kaffe. Ej, jeg kan købe en stok. Du holder kæft. Med hvad? Du plejer at kalde mig gammel. Du er også gammel. Nej, jeg er. Okay, den gik jeg selv ind. Hvem er det, der har hoftedysplasi i begge sine hofter? Mange hunde. Og rige. Mig. Vi kan finde det lige om lidt. Ja. Lige om lidt blev aldrig til noget. Aldrig tror på, hvad hun siger. Ej, se. Wow. Jeg tror, vi er i en dyre gade nu. Det tror jeg også. Det skal man også være.